Succes Veterinær Praksis, podcast nummer 116. Hej, dyrlæge Søren Pejstrup her. Velkommen til, eller velkommen tilbage, hvis du har været her før. Hvis ikke du kender den her podcast, så skal du vide, at der følger en hjemmeside med, og der er links og noter til det, vi snakker om i dag, men der er også rigtig mange andre gode podcast og PDF-downloads og meget andet, du kan få over på hjemmesiden. Det alt sammen er gearet til at hjælpe dyrlæger og specielt interesserede sygeplejersker til at blive bedre i en praksis med smådyr. Og dagens podcast har jeg glædet mig rigtig meget til at få ud. Den har været på ønskelisten i lang tid. Faktisk lige siden, at jeg oprindeligt læste den artikel, som det hele er baseret på i en af vores fagblade. Jeg har fået June Berg i podcasten i dag og skal snakke om ørerensemidler. Det er noget af det, som rigtig mange af os står med hver eneste dag, og på en eller anden måde skal vælge ud og hjælpe vores klienter med. Og det er enten, at du interesserer dig for hudsygdomme eller ej, så skal vi på en eller anden måde have det her sat i gang, fordi der går ikke en uge, uden at vi har sådan en. Og der er virkelig meget at vælge imellem, og det er måske også det, der er med til at gøre det så svært. Så vi har prøvet at holde det sådan lidt i et lidt højere niveau på den måde, at vi ikke går ned i specifikke produkter nødvendigvis, men prøver sådan at holde det på sådan indholdsstofniveau og sådan på virkningsmekanismer, sådan at du kan bruge den her podcast også ude i fremtiden, hvis der er kommet nye produkter til, eller nogle af dem, vi ellers ville snakke om, er faldet væk. Som sagt, så kan du få links og noter over på hjemmesiden. Dagens episode er nummer 116, så dem finder du på sivp.dk/116, altså sivp.dk/116. Og hvis nu det her med hudpatienterne enten interesserer dig specielt, eller måske i virkeligheden slet ikke interesserer dig overhovedet, men du synes, de er frustrerende, så er der endnu mere god hjælp at hente. Der ligger nemlig et online kursus, som du kan få adgang til helt ganske gratis som podcastlytter. Du kigger bare over på hjemmesiden på sivp.dk/4 uger, og så får du 4 uger gratis adgang til alle kurserne på hjemmesiden. Og der ligger blandt andet et, der handler om systematisk tilgang til hudpatienter. Og det kan du så blæse igennem, det tager cirka 1,5 time, og så uden at du har spildt unødig tid, så kan du hjælpe dine hudpatienter hurtigere i mål. Og det er måske især gavnligt, hvis ikke du interesserer dig vældig for dem, men synes alligevel godt, at niveauet kunne øges en lille smule, men du samtidig ikke har lyst til at tage en hel dag ud og bruge en kursusdag på at blive bedre til det her. Så er det her online kursus med 1,5 time investeret en rigtig god idé for dig. Du får altså gratis adgang som podcastlytter på sivp.dk/4 uger. Og så over til interviewet med June. Hej June, og velkommen til podcasten. Hej Søren, tusind tak fordi jeg måtte komme i dag. Du har skrevet, eller været med til at skrive en artikel i DVT for, hvad det bliver jo snart 6 år siden, eller sådan noget. Og jeg ved, at den bliver refereret stadigvæk, den artikel, og du har også fortalt mig, at du hører nogen omtale den stadigvæk. Så da, du må have ramt et eller andet, da du skrev det. Ja, det er jo en spændende artikel, som jamen, tiden går 6 år allerede, ikke også? Den var rigtig, rigtig aktuel dengang, og det er den stadigvæk i dag. Vi var jo så heldige at få den publiceret, ikke kun i Danmark, men også i Sverige, og hvor den også bliver brugt flittigt i dag. Og det er jo lækkert, når man har brugt så meget tid på noget, at det er noget, som ligesom er vedblivende aktuelt, kan man sige, ikke også? Og, ja. Og jeg bruger jo selv den viden, jeg har hentet ned derfra dagligt, ikke også? Det er jo et emne, vi alle sammen står og skal håndtere i praksis, de fleste af os, mange gange om ugen, ikke? Så. Ja. Men, og jeg ved det kun jo, fordi at jeg kan se datoen på artiklen, fordi jeg kan jo ikke huske det, men jeg kan huske i hvert fald, at den blev klippet ud og hængt op der, hvor jeg arbejdede dengang. Så. Super. Og derfor jeg er også meget taknemmelig og glad for, at du har lyst til at sidde her og snakke lidt med os om det, og være med til sådan at udbrede det lidt videre. Så det er altså bare rigtig godt, fordi at, det er et emne, som du siger, ja. Der fylder meget hos os, altså, og som jo måske også skifter
hele tiden. Altså kommer nye ting til, ikke også? Og nye anbefalinger. Ja, kommer nye ting til, og det bliver mere og mere relevant, fordi vi bliver mere og mere begrænset på nogle af de andre ting, som vi har brugt førhen. Ikke? Ja. Så tiderne skifter også, og det bliver... Og det bliver bare værre eller bedre, afhængig af, hvilken side man sidder på, ikke? Jo, fordi der er jo fedt, kommet det går i den her retning, ikke også? Men det er klart, det giver nogle udfordringer, når man har været vant til at gøre tingene på en måde, og så ligesom skal til at sætte sig ind i en hel masse nyt, så kniber det jo med den der famøse tid i praksis, ikke, til det. Men jeg tænker, Jun, nu ved jeg, at du har modtaget og modtager også henvisninger på det her med øresygdom og sådan noget, men kunne du ikke lige for dem, der ikke kender dig eller bruger dig som henvisningsdyrlæge, kan give sådan lige en kort introduktion til, hvem det er, du er, og hvordan du er kommet til at vide så meget om de her ører? Ja, det kan du tro. Jeg er uddannet dyrlæge jo fra Københavns Universitet, og... startede min karriere med fokus allerede på dermatologi helt fra start. Det har ligesom været det, jeg vidste, jeg gerne ville. Og havde et års ophold i Sverige, hvor jeg fik en rigtig god basis også for det her med. De har et helt andet fokus på antibiotika og det med at undgå antibiotika og undgå at selektere resistens osv. Så var jeg rigtig heldig at få lov at arbejde op på hudklinik for hund og kat sammen med Lene Bøjsen i 4 år efterfølgende. Og der tog det selvfølgelig rigtig fart, ikke? Også det her med at få lov at fokusere og nørde lidt inden for dermatologi, men jo også især otologien. Og det har jeg fortsat med. Jeg har efteruddannet mig hos European School of Advanced Veterinary Studies i Wien, hvor jeg har taget dermatologi kurserne, alle tre, der er dem, og arbejder nu på Give Dyreklinik i Jylland, til dem, der ikke er så geografisk bevendt, hvor jeg modtager en del henvisninger og bruger langt størstedelen af min tid hver uge på dermatologiske og otologiske patienter. Ja. Så det er rigtig spændende, og det er det, jeg brænder for, ikke også? Så det er fedt at få lov at bruge sin dag på det. Men og nu, det er måske lidt en tangent, at vi har også snakket om ører tidligere i podcasten, eller jeg har snakket om ører med andre dyrlæger, men når vi sådan snakker om øresygdom, så er de jo egentlig ikke, at de er jo ikke adskilt i sig selv, vel? De er jo tit bundet op på noget andet, er det ikke sådan? Ja, altså det øresygdommen og otologien hos de kæledyr, vi ser, er jo i langt overvejende grad en del af dermatologien. Ikke også? Altså øregangen er beklædt med hud indvendigt, så alle de ting, man kan fejle i sin hud, dem kan man fejle nede i sit øre. Og så har man den udfordring, at øregangen jo har en anatomisk konstellation, som gør, at når der sker hævelse, når der sker eksudering osv. fra huden ned i den del af kroppen, så får vi nogle helt andre problemstillinger, end man ville gøre, hvis det bare, så at sige, var på ryggen eller på bugen af en hund. Ikke? Også fordi man så har ligesom et langt, smalt rør, hvor tingene ikke kan forsvinde nogen steder hen, andet end det hobes op der. Ikke? Også. Ja. Og jeg tænker sådan for overblikets skyld, eller hvad skal man sige, for tid, den tidsmæssige begrænsnings skyld, at vi er nødt til at springe over hele det her med udredning af hele patienten. Og jeg er med på, at det hele hører til, at vi skal have en ordentlig anamnese, og vi ikke kun arbejder med ørerne, men med en hel patient og sådan noget. Ikke? Også, og det er jo emnet, der sådan, vi også har beskæftiget os med i andre sammenhæng, men det bliver simpelthen for omfattende. Ja, hvis vi skal det igennem, så jeg tænker, at vi måske kan forudsætte, at man på en eller anden måde har håndteret resten af patienten og ejeren og sådan noget, inden at man sådan tager et dyk ned i ørene. Så kan vi holde vores snak til nogenlunde cirka det område af kroppen. Det er så fint. Men jeg ved også, at det er vigtigt jo at få sagt, ikke? Også, at det er en hel patient, og det kræver en god anamnese. Ja, men det er det. Og langt de fleste af de ører hunde er det jo oftest. Det er ikke, fordi jeg ikke ser katte og knæver med det, men det er jo primært hundene, som folk virkelig er dedikeret til at bruge meget tid og meget, mange kræfter på. Og det er selvfølgelig de allergiske hunde rigtig tit, vi ser med de her recidiverende otitter. Ikke? Så det er klart, den del af det må man tage hånd om, men det er ligesom så uden for scope af i dag, ikke også? Men den del forudsætter vi ligesom, at man har taget hånd om, eller i hvert fald, eller også skal man aktivt beslutte, at man ikke vil tage hånd om det, og så bliver ørerensen endnu mere vigtig, ikke også? Fordi har man en hund, som kun har øregangsproblemer, og ikke så meget andet, så kan man da i min optik godt nøjes med at holde øreproblemerne væk, men så kommer ørerensen virkelig til sin plads for, at man ikke gentagende gange skal behandle den her hund med alt muligt andet, herunder antibiotika for eksempel i sine ører. Ja.
Men hvad, er det så også, når du så du startede med at sige, at det jo enten er rigtig fedt, eller lidt en udfordring, lidt efter hvor man står, men er det så antibiotikaen, du hentyder til der? Ja, der er flere ting i det jo. Det er klart, at antibiotikaresistensen og den awareness, der er kommet på det, det har for nogen i hvert fald været, hvis ikke man synes, det var fedt i forvejen, så har det været lidt en driver, altså man bliver tvunget lidt ud i, at skal tænke på nogle andre ting. Folk efterspørger det efterhånden, klienterne efterspørger det, ikke også, så der er fokus på det fagligt. Så det er en ting, og så er det jo det her med, at folk i stigende grad gerne vil, altså vi bevæger os mere og mere i retning af proaktiv forebyggende terapi, frem for den mere traditionelle reaktive behandling. Altså, så i stedet for at vente på, at nu blyser øreproblemerne op igen, og det gør de jo, det ved vi, og det ved ejerne efter nogle gange også godt, i stedet for at vente på, at de blyser op, og så behandle, og hvor man typisk har valgt antibiotika osv., så er vi mere og mere ude i nu, at nu skal vi prøve at finde en måde at forebygge, at det kommer, og sørge for, at når det kommer, så kan vi relativt hurtigt få det under kontrol igen. Og det er da en af de helt store driver, jeg tænker, både for mig og for andre. Ikke? Også compliance er en helt væsentlig faktor i det her. Enormt vigtigt. Ikke? Også, og folk bliver meget, meget tilfredsstillet, synes jeg, af, at der er noget, de kan gøre selv. Og der må vi bare sige, at de kan ikke selv have antibiotika, som de kan slatte og drøbe og gøre lidt hist og pist med derhjemme. Vel? Der kommer ørerensemidlerne virkelig til sin ret der. Ikke? Også, det er nemt for folk at bruge, når de har fået at vide, hvordan. Og efterhånden synes jeg, hos hundene rimelig veltolereret, hvis man griber det rigtigt an fra start. Ja. Jeg ved, at der sidder så også nogen og lytter til podcasten, som tager sådan en dyb indånding og siger, nej, skal vi nu snakke om det der antibiotikaresistens igen? Det mangler yeah. simpelthen ikke. Og hvorfor er det, at vi ikke bare kan hælde det samme med salicylsyre derned, eller sludervrøl, hvad hedder det, fusidinsyre, eller hvad det nu er, ikke også? Og så yeah. noget steroid, og så være færdig og med det. Og det kan man da også sagtens, ikke også? Man kan da sagtens bare hælde det ned, hvis det er det, man er til. Og det, jeg gør det da også nogle gange. Jeg er ikke overhovedet heldig på nogen måde, men jeg finder, at det er utilfredsstillende at blive ved at gøre det samme. Ikke? Også nu kan vi sige, at der er den, i forhold til systemisk antibiose, har vi jo den fordel endnu ved den lokale antibiose, at koncentrationerne er så høje, at vi står faktisk sjældent med et resistensproblem i øret, som er et problem for os og for den hund, vi behandler. Men derfor har man selvfølgelig stadigvæk i baghovedet det der overordnede ansvar for, at den antibiose, som vi bruger til ørerne, den driver jo også resistensudviklingen for alt det andet, ikke også? Men det skal nu ikke være hovedfokus, for jeg er klar over, at det kan man helt få tungen ud af munden over. Men det er da i hvert fald for ejerne. Ejerne har heller ikke lyst til hele tiden igen at skal dryppe deres hund i ørerne med det her. Og de har heller ikke lyst til at komme hen og betale 1.200 kroner, eller hvad det nu koster at komme til en ørekons rundt omkring, igen og igen og igen. Så ørerensemidlerne er, ud over antibiosedelen, så er det jo virkelig, fordi det er her, man kan få succes med sin behandling og få noget langvarig kontrol på de her ørepatienter. Ja. Og det er lidt en pointe, der står for min egen regning, men jeg har oplevet lidt, at jeg har både haft mine egne patienter, som jeg har startet forkert, før jeg vidste ret meget om det her med hudpatienter i øret, og jeg har også overtaget patienter, fra hvor ejeren giver udtryk for en frustration over at sige, nu er min hund været blevet behandlet for øremidler 4 gange, og den bliver ved med at få betændelse i ørerne. Ja. Nu vil jeg gerne prøve noget andet. Og så står jeg og sådan tænker, jeg tror måske, jeg kan tælle på en hånd, hvor mange øremidler jeg har set på en hund. Ikke? Også, jeg har aldrig nogensinde set en hund, der har fået det 4 gange. Så det kan godt være, at den her den er grebet forkert an, uden at jeg på nogen måde er ekspert på det felt, ikke? Også, eller skal komme på det. Men så når vi så skal snakke om ørerensemidler, så tvinger det på en eller anden måde også mig som dyrlæge til at få forklaret ejeren, at det her det er noget, de skal gå og rense lidt på fra tid til anden, og det medicin, jeg udleverer, ikke bare lige fikser problemet. Men det er lige præcis. Og det er jo sådan en psykologisk ting, ikke også? Det presser mig ligesom ud af min komfortzone, og så er jeg ligesom nødt til at prøve at forklare det på en anden måde til ejeren. Ja, og det presser både os og også ejerne ud i den her realisering af netop, at det er ikke bare sådan take a pill and it's gone med ører. Vel, sådan er det ikke, og det er vigtigt helt fra start at få et samarbejde med ejerne omkring det, for så kan de også vælge til og fra. Der er jo også nogle ejere, som siger, fortæller du mig, at den skal have det her altid, hvis ikke jeg gør sådan og sådan? Og så kan vi få en snak om det og finde ud af, jamen er det den vej, vi skal ned af, eller hvad er det, ikke også? Men det er vigtigt. Og den der frustration, og som du fortæller også som dyrlæge, det har jo været en af de helt store drivkræfter bag artiklen, fordi så havner vi i en af de andre
problemstillinger, som er, når du så skal til at tage stilling til, nu skal jeg bruge en ørerens, og det skal jeg fortælle ejerne om, så er det vigtigt, at man ved noget om de produkter, man så skal ligesom stå og administrere, for nu kommer det på en eller anden måde til at, hvis ikke erstatte, så i hvert fald supplere medicinen, så det er en del af behandlingen. Og så når vi ud i den her helt store, det store hul af information, ikke? Også, der var og stadig er jo, omkring at fordi ørerensemidlerne, de er ikke ligesom antibioser og de andre mediciner, vi har, de er jo ikke klassificeret som lægemiddel. Det er klassificeret som plejeprodukt, og det vil sige, at de går ind under plejeprodukterne sådan rent lovgivnings- og miljømæssigt, og det vil sige, at der er ikke ret meget krav til, hvad der skal være dokumentation for hverken effekt eller toksicitet. Så det er ikke noget, vi får serveret. Vi kan ikke ligesom regne med, når vi får den her ørerens, at den er bare testet igennem, og den virker bare. Ja. Det er mange af dem, ikke? Også fordi det firmaen er samvittighedsfulde og vil gerne. Men de står også ligesom som en lus mellem to negle, fordi de må faktisk ikke, de må ikke anprise, claime en effekt, som der ikke er lavet noget dokumentation på. Og hvis der er lavet dokumentation, og de kommer til at fortælle det, så er det et lægemiddel, og så skal det faktisk registreres. Så det fortæller de ikke, og det kan jeg sagtens forstå, de ikke gør. Ikke også? Men det gør, at man som dyrlæge står, og i virkeligheden ikke kan få ret meget information om de her ting. Og det synes jeg er et stort problem, når det er produkter, vi bruger så meget, og som vi jo gerne skal bruge, i stedet for den her traditionelle medicin, vi har brugt. Altså, vi er så fokuseret på at lave evidensbaseret medicin, lige undtagen med sådan nogle ting som det her, ikke? Også der er det sådan lidt at stikke en finger i luften og fornemme sig frem, ikke også? Og det gør det jo så rigtig svært, når der så er mange forskellige slags, ikke også? Og jeg ikke sådan rigtig kan slå op, hvad var det nu, den skulle have den her gang, ikke? Så ender jeg jo så tit med at bare vælge den samme, som vi plejer, ikke også? Ja, lige præcis. Og det kan også være fint. Jeg vil sige, alfa og omega, det er jo det noget, man nogenlunde kan regne med, hvad gør. Så den, man plejer, er altid bedre end den, man ikke ved noget om indtil videre. Men jeg synes, det, altså, det synes jeg som udgangspunkt, for så ved du lidt, hvad du har regnet med fra tidligere. Men det er et stort problem. Altså, jeg har jo det store luksus, at jeg ikke skal holde mig ajour om ret meget andet. Så jeg kunne bruge en stor del af min arbejdstid på at lave alle de her spændende litteraturstudier osv. Og den tid, jeg ikke brugte arbejdstiden, jeg kunne så bruge mine aftener og nætter. Jeg havde ikke så meget andet. Jeg skulle ikke også holde mig ajour om urinvejs ledelse hos kat og alt det andet. Det er jo fuldstændig uhåndgribeligt som en almindelig dyrlæge, en blandet praksis, eller det er bare en smådyrspraksis, men almen praktiserende dyrlæge, og skal ligesom selv opsøge al den her information. Ja. Og det var baggrunden for, hvorfor vi i sin tid også satte artikelstudiet i gang, ikke også? Og for at prøve at give en lille smule overblik, uden at jeg er jo ikke hverken toksikolog, eller jeg har ikke set de histopatologiske forandringer i ørerne, men prøv at give en lille smule overblik omkring, hvad kan vi støve op fra litteraturen, så hvad kan vi formode, og så krydret med, at vi selvfølgelig har snakket med nogle af de internationalt anerkendte dermatologer, som arbejder rigtig meget med det her, og som har en god hands-on erfaring med det. Ja. Men hvad er det så for nogle ting, du kigger efter? Altså, hvad, er det, hvad er det, du går efter i studierne, udover at vi gerne vil have en rask patient selvfølgelig? Ja, det jeg går efter, der er to dele af det. Der skal selvfølgelig være en effekt, som vi kan regne med, og så skal der være en rimelig sikkerhed, når vi bruger de her produkter, netop fordi, at vi jo er underlagt og skulle kunne argumentere for vores valg, og hvis der kommer en utilsigtet bivirkning, jamen, så skal det være en, vi har regnet med eller informeret om, kan ske. Ikke også? Så når jeg skal vælge en ørerens, så er det vigtigt for mig, at den har nogle gode terapeutiske egenskaber. Der skal være noget antimikrobiel effekt som regel, fordi jeg har nogle patogener nede i det øre, jeg gerne vil arbejde med. En seruminolytisk effekt, altså en voksopløsende effekt, er rigtig vigtig for rigtig mange af de her otitishunde for at få effekten. Fordi hvis ikke vi kan ligesom få alt det skidt op, der er nede i øret, så kommer den antimikrobielle effekt, heller ikke af vores øredrupper for den sags skyld, og heller ikke af ørerensen, jo ikke derhen, hvor den skal virke. Så skal der være en, for mange hunde vil det være en fordel, at der er en udtørrende effekt også, sådan, så man ikke efterlader sådan helt gennempladrede ører dernede i 14 dage i træk, fordi så macererer øregangen, så bliver det noget juks for hunden. Så der må gerne være en udtørrende effekt. Og så vigtigst af alt, så skal det jo, i hvert fald i de tilfælde, hvor man kan se, at trommehinden er rumperet, eller de tilfælde, hvor man ikke med sikkerhed kan visualisere trommehinden, så skal det være noget, som er sikkert, hvis det skulle havne i mellemøret, ikke? Også hvor man kan ligesom have en vis formodning om, at hunden ikke bliver døv. Og en vis formodning
der mener jeg, at det eneste, der i virkeligheden er sikkert, når man har romperet trommehinder og puttet derned, det er fysiologisk saltvand, ikke? Også det er det, vi ved. Det skader i hvert fald ikke. De andre ting, der kan vi jo strengt taget ikke vide det, men så kan vi i hvert fald gå ud fra, hvad der er lavet i studier, ikke? Også toksicitetsmæssigt. Mm. Og så sige, der i hvert fald helt sikkert nogle af produkterne, vi ikke skal putte derned, ikke? Også, og så er der nogle af dem, som vi med overvejende sandsynlighed må sige, det virker rimelig sikkert at bruge de her produkter. Ja. Men hvordan lukker vi så op for det? Fordi nu er der mange ting i spil her, ikke også? Det skal både opløse voksen og udtørre og dræbe den af igen, der er dernede, og så være sikkert at bruge, ikke også? Hvordan? Ja. Og ja, i artiklen, der har I jo nævnt i hvert fald 20 forskellige produkter. Ja, nogle af jeg dem tror, der var ja, lige præcis. Der var 21 dengang, og nogle er jo så forsvundet, og ja, andre er kommet til, ikke også? Ja. Så det, jeg synes... der må være udgangspunktet, det må være, for det første synes jeg, at man skal begrænse sig. Altså jeg synes ikke, det er nødvendigt at have 21 produkter på hylden. Jeg synes, man skal finde, jeg har selv 5 for eksempel hos mig, jeg synes, man skal finde ligesom en håndfuld produkter. De kan rigtig meget, ikke også? De kan dække næsten det hele. Finde 5 produkter, eller 4, eller 6, eller hvor meget man nu har lyst til, som man har tid til lige at bruge lidt tid på at slå indholdsstofferne op, se, hvad er der faktisk i de her produkter, og så ligesom få en fornemmelse af, dem her tør jeg bruge, og dem udvikler man så over tid jo også en vis erfaring med, for så er det helt okay, at man bliver en lille smule sådan kasseorienteret og sige, jamen er det et malassezieøre, så har jeg rigtig god effekt med den her. Er det en primær voksproducerende problem, jeg står med her, så er det den her, jeg skal til. Er det et vådt kokkerspanieløre, så er det den her, jeg plejer at bruge. Sådan gør jeg hos mig, selvom i virkeligheden, så har jeg jo efterhånden, med alt det litteratur, jeg har gennemgået, en viden, som jeg godt kunne jonglere mellem en hel masse mere, men det bliver jo ikke praktisk muligt for mig. Altså det har jeg simpelthen ikke tid overskud til, når jeg står med patienten og skal tænke, hvad for en af de 21 kunne lige være det bedste til booster. Der har jeg altså også en håndfuld, og så siger, så er det dem, jeg kører med. Ikke også? Og jeg har valgt, må jeg indrømme at sige, jeg bruger dem, jeg ved, der er sikre i mellemøret. Så også selvom trommehinden er intakt, så har jeg ikke, så skal jeg ikke være så bekymret, hvis jeg en enkelt gang ikke kan se trommehinden. Det sker jo nogle gange for mig, og det gør det sikkert også for andre, at man står med en hund, der har så meget sekret dernede, og ejeren er ikke interesseret i, at vi får skyllet ud. Så er vi jo nødt til bare at give os i kast med det. Men så er det i hvert fald rart at vide, at jeg ikke sender noget rigtig ototoxisk dernede, indtil jeg lige ved, ja. Hvad der er. Og det er klart, at over det, jeg så vil vælge de sikre, så giver jeg lidt køb på nogle af de andre ting, for som du siger, det er lidt sådan kinderæg, den skal både kunne det, og så skal den kunne det, og det skal også være en overraskelse nede i flasken og sådan noget. Altså, vi er nødt til at sørge for, at det er noget, man kan håndtere i virkeligheden, ikke også? Og man kan ikke få det hele, vel? Så dem, der både virker rigtig godt udtørrende, og er rigtig gode antimikrobielle, og er rigtig gode serumnolytiske, de er ikke sikre at bruge i mellemøret, vel? Så der er man nødt til lidt at finde ud af, hvad er vigtigst for en, ikke også? Terapeutisk. Sikkerhed er vigtig for mig. Jeg ser tit henvisningerne, jeg ser tit komplicerede patienter. Der kan være andre steder, hvor folk bare har brug for, det fungerer bare. Jeg har for eksempel i min skranke, har jeg en, som vi udleverer til dem, der kommer ind, og ikke egentlig har notitis, men som gerne bare vil have en, der er rigtig god til at holde øregangen fri. Det er da ikke nogen af de der sikre produkter, som er rigtig god til, synes jeg ikke. Så der har vi en anden en, ikke også? Men det er så også til en helt anden type af patienter, ikke også? Så jeg synes, man skal finde en håndfuld, man stoler på, og så kigge på indholdsstofferne og se, hvad ved vi er sikkert for eksempel at bruge, ikke også? Men det var og der, måske også... Ja, undskyld. Nej, det var mere i forhold til litteraturstudiet. Der har vi ligesom jo en vis formodning om, at der er i hvert fald en 2-3-4 stykker af dem, som er ret sikre at bruge af dem, vi har på markedet stadigvæk. Ikke også? Så det er jo et godt udgangspunkt, synes jeg, at arbejde med. Og de er jo også nævnt, altså, fordi der er i hvert fald nogle af dem, der stadigvæk findes, som er nævnt, og som i artiklen har skrevet, at de er kendt ikke ototoksiske. Ikke? Så der er i hvert fald mulighed for at slå nogle af dem op der. Og jeg ved altså, dem der lytter, eller når vi lytter til sådan en podcast her, så vil vi i virkeligheden bare gerne lige have at vide, hvad er det for 4 produkter, vi skal køre med. Som man skal bruge. Ja, og så komme videre i teksten, men på en eller anden måde, så det skal jo heller ikke være en reklamesøjle, og som du også siger, nej, det skal ikke være en reklamesøjle. Der er mange muligheder, og dem jeg nævner, det er jo min personlige præference, og det er der mange ting i. Jeg kan for eksempel afsløre, da jeg arbejdede i Sverige, havde jeg et andet sæt end dem, jeg har nu. Det er også noget med, hvad folk vil betale for sin ørerens nu, og hvad er der nemt for folk at bruge. Det kommer an på den type af klienter, man arbejder med også nu. Jeg har også nogle klienter, hvor
og hunde og så videre. Nogle af dem sviger lidt i øregangen. Jamen, det er klart, det skal man ikke sætte ned til en hissig. Det skal man virkelig ikke sætte ned i nogen ører. Men der er nogle hunde, som har en højere tærskel for, hvad de kan tolerere, ikke også? Og nogle ejere lige sådan, ikke også? Nogle har brug for noget, som ikke lugter, for eksempel. Altså, der kan være flere forskellige ting i det. Ja. Jeg kan jo sige, uden at sådan reklamere en hel masse, at dem, vi ved, er sikre at putte i mellemøret, det er nogle af dem, der indeholder chlorhexidin og tris-EDTA. Og der er der nogle produkter, nogle forskellige produkter på markedet, ikke også? Dekra har et produkt, ICF, Dr. Padaki har et andet produkt, for eksempel. De vurderes som relativt sikre at putte i, også ned i mellemøret, ikke også? Så har vi nogle, også både fra Dekra og Dr. Badaki. Det er dem, der ligesom måske har været hurtigst på benene med nogle af de her, som indeholder kun tris-EDTA, som er rigtig godt også til at skylle et øre, for eksempel, hvor der er rumperet tromme hen. Det gør jeg, så ved jeg ikke, putter noget dernede, der ikke skal være dernede, ikke også? Førhen var nogen, der skyllede med eddikevand, og det er også, det virker rigtig godt at udtørne og så videre, men man skal bare være bevidst om, at der er toksicitetsstudier, der viser toksicitet af eddikesyre og så videre, ikke også? Så der skal man i hvert fald nøje udregne sin koncentration. Og det har jeg vurderet, det kommer jeg ikke til at stå og gøre i praksis, så jeg bruger de andre tris skyllevæsker, ikke også? Så er der til de voksopløsende den sidste gren der er de sikre produkter, helt 100% sikre produkter, som er skvalan, ørerensemidlerne, ikke også? De er sådan meget, meget fedtet, og det er ikke noget, folk skal stå ret meget med derhjemme, synes jeg ikke, men de kan være gode i klinikken til at få renset noget voks op. For eksempel til de her hunde, hvor vi ikke kan se trummehinden, men gerne vil ned og se den, så kunne jeg godt finde på at rense op med sådan en i klinikken, ikke også, for at få noget af det her skidt ud. Og så ved jeg, at skulle der løbe noget af det i mellemøret, så er der ikke sket så meget, vel? Ja. Men er det dem, du, hvis man nu tager nogle af de her patienter fra toppen, ikke, så kommer nogen ind i klinikken, og de har ikke hunden med, og de siger, nu min hund den har sådan noget sort noget i ørerne, og nu vil jeg bare gerne have noget til at rense det op med. Så er det sådan noget skvalan, du går efter, eller siger du, vil ikke give det med hjem, eller hvordan? Nej, jeg har faktisk gjort det sådan hos mig, at ørerensemidlerne, de står inde i konsultationen inde hos mig. Og det vil sige, så bliver vi ikke så forledt til at give det med bare over skranken. Ja. Det er, men det kan tælles på en hånd, tror jeg, hvor mange der er gået fra vores klinik med en ørerens uden at komme ind til en konsultation, hvis de henvender sig. Ja. Så er det, fordi deres hund har et øreproblem, synes jeg. Det er i hvert fald min erfaring. Så er der nogen, som er opdrætter og udstiller osv., og som vil have, og det er en helt anden boldgade, hvor der ikke er noget skidt og sekret, og hunden ryster ikke på hovedet. Men dem, der henvender sig, der er min sygeplejerske allerede skranken rigtig god til at tage en snak med dem om, at det her med at have skidt i øregangen, det er faktisk ikke normalt. Og vil de så have noget med hjem, så kunne de få en skvalan ørerens med hjem. De kan også få en trisklor ørerens med hjem, men de får allerede der at vide, at det formodentlig ikke er nok til at klare problemet. Altså, at det kræver en konsultation, hvor vi får en snak om. Og der så sår man i hvert fald et frø også hos dem, ikke også? At tænke lige over, er det her noget, der egentlig har stået på lidt længere tid? Har det måske haft dårlige ører før? Og som sagt, jeg tror, at det kan tælles på en håndfuld inden for de sidste halve år, hvor mange, der ikke allerede på daværende tidspunkt er blevet enige med sig selv om, ja, det er rigtigt, vi må nok heller lige få kigget på det, ikke også? Men ellers ja, så vil jeg kun give de sikre produkter med hjem der, for der, hvis den allerede har sekret i ørerne, så er der jo notitis, og spørgsmålet er så, hvilken grad, ikke også? Og det vil sige, så har vi en potentiel risiko for, at der ikke er en trummehinde nede i bunden, ikke også? Jo. Jeg ved, at nogle af dem, der også ellers er populære at udlevere, det er de der små pipetter med en 3 ml i, eller sådan noget, yeah. Det hedder Otoklinik også, hvor man brækker proppen af, og så er der en fra fra Virbak, som har sådan en blå hætte, man skruer på. Ja, den epiotic der fra Virbak. Ja. Det er min erfaring, at begge to er enormt gode ørerens. Ikke? Også de virker enormt godt til at få renset op i ørerne. Otoclean sviger helt vildt. Jeg gjorde det i forbindelse med, at vi lavede det her, og jeg gør det jævnligt, når der kommer et nyt produkt. Så ridser jeg lige mig selv med en skalpel, og så gnider jeg lidt af det her ind i mit sår, for at se, hvordan føles det at få ned, hvis man har en lille ridse nede. Og der kan jeg bare sige, at der er en del af produkterne, jeg ikke vil putte ned. Så jeg er blevet lidt ked af den, fordi jeg synes, der er nogen, der virkelig synes, den sviger. Men jeg har brugt den førhen rigtig meget, og jeg synes også, der er rigtig mange. Den er klart rigtig god til at rense op. Det samme med epiotic. De to er rigtig gode, også til at udlevere i skranken, og det er nogle af dem,
For eksempel epiotik kan jeg rigtig godt lide at udlevere for eksempel til udstillere, som jævnligt, for eksempel i forbindelse med bad, lige giver deres hund en ørerens og så videre, ikke? Også hvor det er til en hund, der ikke har otitis, hvor jeg ikke har nogen mistanke om, at trommehinden ikke er intakt. For der er slet ikke nogen tvivl om, at sådan nogle produkter, som dem du nævner der, er langt mere effektive i forhold til at få renset en øregang op, end de andre, jeg nævner. Ikke? Også, det er bare det, at hvis ikke man ved, om trommehinden er intakt, eller hvis ikke man har en stor formodning om, det er den, så synes jeg, det kan være problematisk at udlevere dem. Men jeg er rigtig glad for dem. Så rent brugsmæssigt, og man kan sige, de to, du nævner der, er dem, hvor vi i virkeligheden ikke ved, om de er ototoksiske eller ej. De kan sagtens være, at de ikke er det. Ikke? Også, men vi har ikke kunne finde studier på, at de er sikre at bruge, og derfor har vi, så har vi ligesom ikke tur at skrive, at det er de. Der er indholdsstoffer i, som i hvert fald i nogle koncentrationer er ototoksiske. Det er så ikke undersøgt i den koncentration, der er i de produkter, og derfor kan vi ikke sige med sikkerhed, at de er safe to use. Nej. Men det kan godt være, at de er det, ikke også? Ja. Ja. Ja, for nu fandt jeg dem også på din liste der i artiklen, så det, men der skriver jeg også, at det er ukendt. Om de det er lige præcis ja. Ukendt, og det vil sige, at man skal ikke kæmpe sig af det. Det er ikke sådan, vi kan sige, at så skal man aldrig bruge dem. Man kan sagtens bruge dem, og det er jo også... Nogle gange er man jo også nødt til at bare bruge noget, der virker, og så må man informere ejeren om, vi ved faktisk ikke, hvor sikker den her er, hvis trommehinden ikke er intakt. Ja. Så du skal lige være opmærksom på, at der kan komme noget, ikke også? Og så må den ind til en øreskylling med masser af saltvand, og så jeg vil sige, de fleste tilfælde af ototoksicitet, hvis der skulle opstå noget, jeg har haft en enkelt hund, som efter et terapeutisk afprøvet, altså medicinsk produkt, mistede hørelsen, ikke også, hvor ejerne ringede til mig og sagde, efter jeg drøbte i morges, kunne den simpelthen ikke høre noget, så tager vi dem ind, ikke også, og skyller igennem med saltvand i rigelige mængder, og så får de fleste 7-9-13. Ja. Så er det muligt at reversere sådan en ting. Men det er klart, har de så haft den hjemme og har dryppet i 3 eller 4 uger, inden de kommer og siger, at den er døv, så er der som regel ikke så meget at gøre, vel? Så er skadet sped. Så kan man sige, var det så rettidigt omhu ejerne? Det var det formodentlig ikke, men det er alligevel smadrævligt, ikke også, ja. At have den mellem hænderne. Men så har de så fået et eller andet med hjem af dem her, ikke også? Og så kommer de så igen, og så synes alligevel, at de gerne vil have dig til at se på den. Ja. Så har du den i konsultationen der. Hvad gør du så? Så har jeg med konsultation, og det der er, synes jeg, alt afgørende for succes med ørepatienterne, det er, at man får lavet en cytologi af dem alle sammen, ikke? Så man får at se, hvad er der nede i ørerne. Og det gør jeg hos alle, næsten alle hunde. Jeg har igennem selvfølgelig alle dem, der præsenterer med øreproblemer, gør det hos, men jeg kan også godt gøre det hos en hund. Jeg kigger ører igennem ved vaccinationsundersøgelser. Hvis de er røde i øregangen, hvis der sidder synligt sekret for mig. En normal hund har ikke synligt sekret i øregangen, synes jeg ikke. Det er i hvert fald meget, meget lidt. Ikke? Og så hvis der sidder synligt sekret, eller der er rødme, eller nogle gange kan det være bittesmå forandringer, at øregangen, huden er en lille smule sådan elefanthudsagtig, ikke? Også en lille smule likinificeret og fortykket, så tager jeg en cytologi. Ikke? Også for selvom ejeren ikke synes, at den går og ryster på hovedet, eller den går og klør sig. Nogle hunde er jo mere subtile med det her end andre. Ikke også? Så tager jeg en cytologi, for så ved jeg, hvad jeg har med at gøre, og så kan jeg langt bedre tale min behandling. Ikke også? Og så bruger jeg har mit mikroskop inde i konsultationslokalet. Så den tid, det tager mig, for det er nogle gange det, jeg hører, jamen, det er ikke tid til at tage. Den tid, det tager mig at sidde og kigge, det er klart, jeg stikker lige ud og farver den. Det tager måske lige 1,5 minut, ikke også, for den farvet. Ja. Men ellers den tid, jeg bruger på at sidde og kigge det igennem, der tager jeg allerede snak med ejeren om, jeg kan jo lynhurtigt se, er der noget inflammation her, er glasset blevet farvet eller ej, ikke også? Og så tager vi en snak om, at vi skal have behandlet ørerne, og hvad kan være den hyppigste årsag til. Der begynder jeg allerede her ligesom at fortælle, at vi skal have en ørerens, ikke også? Og så beslutter jeg ud fra, jeg har jo 3 hovedgrupper, som de fleste har. Jeg har en ren Malassezia hund, ikke også, hvor det kun i gåseøjne er svamp i øregangen. Så har vi kokkerne, og de kommer rigtig tit i, altså de typiske staflykokker for eksempel, de kommer rigtig tit i kombination med svampene, og ellers kan det være en ren infektion med dem. Og så har vi stavene, som er en helt anden boldgade, ikke også? Ja. Svenskerne er jo ikke bange for at kun bruge ørerens til stavene. Der er jeg stadig i den gamle kategori herhjemme, ja. Som siger, så er det formodentlig ikke nok kun med en ørerens. Men jeg bruger ørerensen samtidig, fordi lige præcis med stavene, det er dem, der laver det her klistrede pus, simpelthen betændelse, der flyder ud af øregangen, ikke? Også det helt fedtet og gult, og dem, og de lugter allerede, når de kommer ind, og sådan
der er det virkelig vigtigt. Der kan være sådan en biofilm faktisk nede i øret, så der er det virkelig vigtigt, at man får renset ud, samtidig med, at man giver sin antibiotikabehandling, som jeg typisk vil vælge, så ikke også. Ja. Jeg tror, at dem, jeg ser flest af sådan i det almindelige praksis, jeg laver, der er jo malassezia-ørerne jo langt de mest dominerende, uden at jeg har nogen tal på det, så er det dem. Men det er det. Jeg lavede en opgørelse, det var ikke sidste år, men det var 17, og der kan man sige, at jeg har selvfølgelig lidt større forekomst af stavene, fordi jeg ser nogle henvisninger, ikke også? Men ja, det var jo 75% hos mig var malassezia, og kokker, og jeg vil tro, at hvor der var kokker i, udgør måske, altså det er i hvert fald over halvdelen, der er malassezia, ikke også? Så det svarer til, hvad du ser også hos dig. Ja, ved slag på tasken, så er det nok tættere på 90 eller i hvert fald 80%, ikke også? Og de varierer jo fra, at det er det primære problem, de kommer med, ikke også? Eller de skiftede dyrlæge, fordi de var trætte af, at det der øremiddelbehandling ikke virkede. At jeg ser dem til konsultation, og jeg synes, der er et problem, men ejeren har ikke rigtig lugtet lunden. Så de kommer i mange afskygninger, ikke også? Ja. Og med malassezia, der er det, og nu det handler den her podcast ikke om, vel, men lige præcis med malassezia, 9 ud af 10 hunde, som har malassezia i sin øre, det er allergiske hunde. Og derfor kan man lige så godt, jeg siger det allerede første gang til ejerne, jeg synes, vi skal tage det her mere alvorligt, end du måske synes lige nu, ikke også? Fordi jeg ved, det kommer igen, så vi kan lige så godt tage en snak om det. Og nogle gange, så vil folk gerne vente og se, hvor lang tid der går, inden det kommer igen, og det er også okay med mig, men vi tager snakken fra start, ikke også? Ja. Og der bruger jeg ørerensen, fordi jeg synes, at lige præcis til malassezia-hundene, der kan det rigtig godt hjælpe med at forebygge det her recidiv, der ellers kommer ret hurtigt, ikke også? Og hvad har du så fokus på i ørerensen? Så har jeg fokus på, når jeg kigger i øret, hvor inflammeret hunden er i øregangen. Når jeg har et malassezia øre, så er det ikke altid, jeg kan komme ned og kigge i trommehinden, men jeg ved fra alle de tusindvis af gange, jeg har kigget, at det er uhyre sjældent, at der er en rumperet trommehinde ved malassezia. Det er der sådan bred enighed også om, når man snakker med dermatologer rundt omkring i verden. Så det er jeg ikke så bekymret for, når jeg har et malassezia øre. Så der kan jeg godt finde på at vælge nogle af dem, som ikke er safe to use. Selvfølgelig, hvis jeg kan se trommehinden, så gør jeg det med god samvittighed. Selvom jeg ikke kan, så tager jeg nogle gange snakke med ejeren om og siger, jeg kan faktisk ikke se trommehinden, men det er uhyre sjældent, at den er rumperet, så jeg synes, vi skal ligesom tage chancen, og så må du selvfølgelig holde nøje øje, ikke? Og så bliver der noget som helst, som kontakter, så stopper du med at dryppe, kontakter mig med det samme. Ja. Det er jo virkeligheden ikke anderledes, end hvis man har brugt øredråber førhen. Der er ingen af dem, der må bruges på rumperet trommehinde, så det er lidt samme scenarie, vi står med, ikke også? Ja. Virkeligheden er jo, at gør man ikke noget, så udvikler infektionen sig til det punkt, hvor trommehinden rumperer. Så der er jo meget at vinde ved at sætte ind, kan man sige. Ikke? Og jeg synes, så længe man informerer ejeren om det, så er det da okay, at man tager den vurdering. Ikke? Også. Så der vælger jeg så ud fra, hvor inflammeret hunden er i sit øre. Ikke? Også fordi jeg kan rigtig godt til malassezia-ørerne, synes jeg, det fungerer. Det, der især effektivt er en adstringerende, udtørrende effekt. Ikke? Også, så der kan jeg godt lide at få nogle af syrene med. For eksempel en borsyre, eddikesyre og opløsning til de her. Det synes jeg er noget af det, der er allermest effektivt til vedligehold også, altså til at forhindre, at det blusser op igen. Og der kan jeg så godt finde på, hvis hunden er rigtig inflammeret, og der er rigtig meget sekret, og jeg tænker, vi skal bare skylle nu, så kan de godt få en med hjem, som ikke svier, fordi syre ørerenseren, det svider, hvis man putter den ned i sådan et inflammeret øre, så det kunne jeg ikke finde på at gøre over for hunden. Det letter heller ikke ejerens øreskylle arbejde efterfølgende, hvis den først en gang har prøvet at få sådan en syreopløsning ned i sådan et inflammeret øre. Så der kan jeg godt finde på at sende dem hjem med en ørerens, for eksempel en trisklorørerens, selvom den egentlig ikke er særlig god til at rense op, men den er god til lige at få lidt ro på til at starte med, ikke også? Jeg kan også godt finde på, og det er omdiskuteret, ikke også? Og det står for min helt egen regning, og det skal man kun gøre, hvis man selv føler, man kan argumentere for det, ikke også? Man er nødt til at komme med en disclaimer. Jeg kan godt finde på at sende dem hjem, hvis det er ren malassezia, på en lille smule systemisk steroid i 2 dage, inden jeg går i gang med at behandle. Men det er selvfølgelig med risiko for,
at man kan forværre en infektion, fordi man undertrykker immunsystemet en lille smule. Jeg synes ikke, jeg ser det i praksis, og jeg er ret tryg ved at gøre det, men simpelthen få fjernet den inflammation, så jeg så kan komme i gang med min syreholdige øreret. Hvis det ikke er en ejer, hvor jeg tænker, at de har lyst til at betale for eller bruge arbejde på og skal igennem to forskellige ørerens, så ikke også? Det er selvfølgelig meget at sende med. Men det er simpelthen for at trække øregangen lidt sammen, så der ja, det er for at få, ja, lad os færdig med at få den åbnet lidt mere op. Jeg synes tit, de bliver så, ikke også, få den åbnet lidt mere op, og så få taget den inflammation, så det ikke svider og gør ondt, når jeg putter det i. Ja. Så sender jeg dem hjem, er det en fredag, så siger jeg weekenden over for eksempel, og ellers så siger jeg lige to døgn, og så snakkes vi ved. Og så hører jeg fra ejerne, at nu er den ikke så rød at se på, og den ryster jo heller ikke så meget på øret længere. Hunden har det meget bedre med, at man skal pille den i ørerne, ikke også? Og så starter vi ørerens op derefter. Ja. Men det er selvfølgelig, og det fortæller ejerne, når vi giver steroiderne, så er der en lille risiko for, at det kan blusse op. Jeg synes ikke, malassez, jeg plejer at gøre det. Jeg kunne ikke drømme om at gøre det med stave eller med kokker. Det er en helt anden snak, også når vi er over en bakke til hele Boldgade. Og så er der også nogle af de der franske bulldogs, ikke? De går også og bider sig i poterne, så det ja, de bliver da rigtig glade for steroider, ikke? Altså, jeg bruger steroider rigtig meget i min ørebehandling. Jeg synes, det er en vigtig del at have med. Det gør ondt at have ondt i sine ører, ikke? Også det er virkelig et område, der gør ondt for hundene. Og jeg synes, det er lettere behandling. De tolererer de antibiotiske hold, de dråber, altså den der sådan lidt mere tykke, olierede opløsning, vi plejer at bruge, ikke? Også de små flasker, vi udleverer. Dem tolererer de okay, men når det kommer til de her vandige øreskyllevæsker, så er hunden ikke glad for at få det i. Så det fortæller jeg ejerne fra start, og så bruger jeg det ud af rigtig meget, så jeg i hvert fald er sikker på, at det ikke gør ondt. Ja. Så siger jeg til ejerne, nu ved vi i hvert fald ikke, fordi det gør ondt at få ned i øret. Men det er selvfølgelig ubehageligt, så jeg lidt ligesom hvis vi i svømmehallen og får vand ind i øret, ikke? Og så går man der og ryster på hovedet. For så ved de, hvad de kan forvente lidt, når de kommer hjem. Så bliver de ikke så forskrækket over den. Ryster. Men det er altså syrene, du går efter? Det er det typisk til malassezia. Der synes jeg, jeg har rigtig god effekt af den. Når vi over i bakteriel infektion, kokker, stave, så er jeg på triskloropløsningerne, ikke også? Og den renser ikke, den er ikke særlig god til at rense. Det er desværre sådan lidt, at det, jo bedre rensende effekt man har, jo mindre antimikrobiel effekt har man. Det er i hvert fald sådan med dem, vi har på markedet typisk, ikke også? At dem, der har rigtig god antimikrobiel effekt, det er sådan noget tyndt vandagtigt, noget som ikke gør ret meget andet i virkeligheden, end det desinficerer. Men det skyller da helt mekanisk noget ud, ikke også? Og det er i virkeligheden også vigtigt, at i stedet for at bare lade alt skidtet sidde nede i øret, så fylder man øregangen op med en væske. Det kunne jo også være saltvand, for eksempel, ikke også? Men jeg synes, øreremsen, der er så noget antimikrobielt i. Og så får man alt det der banket løs ved, at man ser øregangen, og så kommer det ud, ikke også? Ja. Jeg har nogle ejere, som er virkelig dygtige til det, hvor øregangen er så ren, som hvis man har lavet en kirurgisk oprensning. Ikke? Også det er virkelig fint, altså den effekt, man kan få ud af det, hvis compliance er høj, og hund og ejer kan finde ud af det. Ikke? Ja. Men det er altså chlorhexidin og tricetetat? Ja, det vil typisk være dem, jeg vælger til de bakterielle. Så jeg plejer ligesom at sige, at har vi malassezia kun, så kører jeg eddikesyre, borsyre, ørerens. Har vi stave og kokker, så kører jeg trisklor ørerens også. Ja. Har vi så rigtig meget klistret serumen, ikke pus, som der er ved pseudomonas og de andre stavformige bakterier, men har vi en malassezia eller en kokkeinfektion, hvor der er rigtig meget sådan noget tørt, altså øremidesekretet, kan man sige. Det, de kommer ind og siger, jeg tror, min hund har fået øremider, ikke? Og så tænker jeg, måske ikke, men lad os kigge på det. Der vil jeg typisk vælge måske en serumaural oprensning hos mig i klinikken, hvis hun tolererer det, ikke? Også den svider, ikke? Og jeg behøver ikke putte ret meget i. Det er den der sådan helt fedtede, og nu kommer jeg til at sige det, serumaural, undskyld. Det er den, jeg bruger. Ja, men det er ikke noget. Det er den, du bruger, Men det er skvalan, vi snakker om. Ja. Som er, og der kan jeg godt finde på, det giver jeg kun én gang hos mig i klinikken, ikke? Også simpelthen lige for at få renset lidt af skidtet op, så kan ejerne bedre selv derhjemme komme i gang, ikke også? Ja. Men så er vi jo sådan i, hvad skal man sige, sådan i rundtal jo op på tre forskellige typer, så uanset hvilket produkt man så vælger, ikke også? Men, og så bliver det hurtigt sådan derfra lidt mere kompliceret, fordi så har vi jo så nogle af de der sådan mere resistente, og hvis de er inde til sedation og bliver skyllet op og sådan noget. Men de skal vel også have noget ørerens, eller hvad? Det skal de, ja. Og der vælger jeg i grove træk de samme. Jeg vil sige, de tre, jeg har nævnt nu, er dem, som jeg bruger rigtig meget. Og
Og så vælger jeg netop at sige, er de komplicerede, vil de ikke rigtig give sig, synes man ikke rigtig, det virker, så er det fordi, der er noget andet, man skal tage fat i, ikke også? Og så vil jeg typisk så vælge at tage dem ind, få dem renset ordentligt op, og så sender jeg dem hjem med de her ørerens igen, ikke også? Og siger, så fortsætter man med det. Ja. Så jeg kan rigtig godt finde på at give steroid samtidig, og der giver jeg selvfølgelig ikke systemisk, når det er vedligehold, men så giver jeg lokalt steroid i øregangen, efter jeg har brugt ørerensen, ikke også? Ja. Der er jo ikke nogen, der er registreret til den indikation, som vi lige holdt. Der er lavet nogle rigtig gode studier på, sådan en som hydrokortison, acetat, kortavancen for eksempel, den vi kender, den sprayflaske der, som findes, den kan man bruge. Der er lavet nogle gode studier på, for eksempel 2 gange om ugen i øre, med rigtig god sikkerhed, også langtidsstudier. Den er jeg rigtig glad for at bruge. Jeg synes, at steroiderne er en vigtig del af en vedligeholdsbehandling. Så ørerensen skal det til for at have den antimikrobielle effekt og holde renset op, hvis der af en eller anden grund produceres mere voks eller den der normale migration, hvor man selv skyller ørerensen eller ørevokset ud efterhånden. Hvis den ikke fungerer, så bruger man ørerensen for at få ro på og så noget steroid for at holde det åbent og dæmpe den allergiske komponent, der jo også er i det, ikke også? Så hvis man synes, at det ikke rigtig virker med det der med ørerensen, så vil jeg overveje, at man skulle tilsætte noget steroid. Jeg gør det næsten altid fra start, fordi mange af mine er recidiverende, og jeg ved, at der har været problemer med det før, ikke også? Men jeg synes, det er sjældent, at kun ørerens alene kan holde det nede. Folk må gerne prøve, ikke også? Men jeg plejer at sige det andet, fordi så sker det altid det, at når de så løber tør for kort avance, så får de ikke kontaktet mig og får en nys, og så prøver de selv en periode, om det går uden. Ja. Og nogle gange er vi heldige, det gør, og nogle gange gør det ikke, ikke også. Men jeg plejer rigtig tit at starte op med begge dele. Ja. Ja. Og når du så siger tilsætte, så det du mener, det er, at du giver dem 2 flasker med hjem, ikke også? De får 2 forskellige flasker, ja. Ja. Tilsat, det må vi jo ikke. Nej, jamen, det virker rigtig godt, det, hvis man gør det, men det må vi jo ikke, vel? Og nu har vi så kort avancen. Førhen, hvor man ikke havde det, der var det store problem, og der ved jeg, at rigtig mange dyrlæger selv blandede, og det er også derfor, jeg ved, at det virker rigtig godt at gøre. Men det må vi ikke længere, og nu har vi kort avancen, så det er bedre, end at selv lave en opløsning, tænker jeg, ikke også? Ja. Men det er off-label, og det siger jeg til ejerne, ikke også? Men jeg synes, sådan rent bivirkningsmæssigt, tænker jeg godt, man kan forsvare det, ikke også, i forhold til, at man ikke skal sætte en hund på systemisk steroid, ikke også, at det er heller ikke tilrådeligt, vel, i forhold til dyrets almene helbred, at man sætter det på systemisk metrol eller prednisolon, eller hvad man nu bruger. Ja. Og så kunne jeg egentlig godt tænke mig sådan lidt at spørge til sådan nogle af de der hjemmelavede opløsninger og sådan noget. Og så må du undskylde, hvis jeg på en eller anden måde sådan trækker dig ud i ud på teknik her, så må du sige det, ikke også? Men jeg bliver sådan selv lidt nysgerrig på det hurtigt, så hvis jeg siger alternative behandlinger, så kommer det til at lyde negativt, ikke også? Men det her med ørerens, det ligger i min verden sådan så lidt op af det på en eller anden måde, ikke? Fordi at vi ikke er over i medicinregistrerede produkter, men der er alligevel både eddikesyre, borsyre og sprit og nogle af sådan nogle, hvad skal man sige, mere almindelige ting, man kan tilsætte og i virkeligheden jo eksperimentere med at blande selv, så det ligger sig lidt op af sådan nogle hjemmeopfundne behandlinger. Ja. Og jeg synes også på en eller anden måde, det er vigtigt, ikke? Fordi der er rigtig meget snak om det på Facebook og andre steder på nettet, at det er noget, folk spørger os til, og jeg synes ikke nødvendigvis, at vi bare skal lægge armene over kors og sige, det kan man ikke, hvis det nu alligevel godt kunne have en eller anden god effekt, også selvom at det ikke var måske helt videnskabeligt funderet, så kunne vi da i det mindste godt være lidt nysgerrige på det, men nu bliver det en lidt længere snak, men du nævner selv, at du er lidt tilbageholdende med eddikesyren, fordi du ikke er helt sikker på at ramme rigtigt, men hvad tænker du ellers om nogle af de ting, folk ellers finder på helt andet? Altså, jeg tænker jo, at mange af tingene virker rigtig godt, men der holder jeg mig tilbageholdende, fordi jeg som dyrlæge har et skærpet ansvar i forhold til sikkerheden af det, ikke også? Og det er i virkeligheden for mig ikke så meget anderledes, som at jeg ikke kunne drømme om at udlevere nogle af de andre produkter, ørerensemidler, som vi har på markedet, til en hund, hvis trummehinden, jeg har en formodning om, kunne være rumperet. Så jeg plejer at sige til ejerne, for eksempel, som skyller med
det kan være atamon og så videre, ikke også, at jeg slet ikke i tvivl om, at det er effektivt, men sikkerhedsmæssigt, det har vi ikke nogen formodning om, hvad det er, så det står ligesom for egen regning, hvis de vil gøre det. Jeg vil anbefale, jeg synes, vi har en bred palette, som dækker det behov, vi har, så jeg vil anbefale, at man holder sig til det, og jeg kan i hvert fald, og det siger jeg bare til dem som dyrlæge, kan jeg ikke ligesom ordinere andet. Det er i virkeligheden samme diskussion med nogle andre. Det er smertestillende. Nu bruger folk cannabinoider og så videre. Ja. Det står for egen regning, om man gør det. Jeg er slet ikke i tvivl om, det virker for nogen. Men jeg mener, at vi som dyrlæger har et fagligt skærpet ansvar, som siger, det kan vi ikke forsvare at gøre, velvidende, at der kunne være noget toksicitet, der ikke også... Og jeg synes jo i virkeligheden, at hvis vi vil gå linen ud og sige, nu skal vi til at bruge noget andet end de her antibiotikaholdige øredrupper som første valg, for eksempel ved en malassezie. Det er jo unødvendigt at putte antibiose ned i et malassezieøre. Det er vi alle sammen godt klar over. Det har ingen additiv effekt overhovedet. Hvis man ligesom skal sige, at fra nu af, der skulle det være ørerensmidler, så synes jeg jo, at der skulle noget mere kontrol og måske endda registrering. Også selvom det vil gøre det dyrere, ikke også? Men fakta er bare, at vi som dyrlæger jo det skal kunne holde i retten for os, og derfor så bruger jeg ikke selv nogle af de alternative ting. Men folk må gerne gøre det, og hvis I i mange år har skyllet deres hunds øre med atamon, og det virker rigtig fint, og det er det, der holder svampen nede, det er slet ikke i tvivl om, det gør, så må det stå for deres regning. Men de får ikke mig til ligesom at endorse det på nogen måde andet, end jeg siger, jeg er ikke i tvivl om, det er effektivt. Jeg kan ikke forsvare sikkerheden for jer, og der bliver jeg nødt til som dyrlæge at sige, at det kan jeg ikke behandle med. Men hvad I vælger at gøre, kan jeg finde på at sige med et blink i øjet, det står selvfølgelig så, det står jeg frit for, ikke også? Jeg tænker, vi er nødt til at holde fast i, at tiderne går jo mere og mere i retning af, i Sverige var det rigtig vigtigt, og det bliver det også herhjemme. Man bliver trukket af retten, hvis der er noget, der ikke går, som det skal. Det er slet ikke i tvivl om, kommer herhjemme også. I England bliver det, i Sverige bliver det, og vi kommer også til at blive det. Så jeg tænker, man med fordel kan holde sin sti lidt ren i forhold til nogle af de her ting. Ikke også? Men jeg tænker, det virker, og der er mange ting, der virker. Man bruger jo mere og mere også honningsalver, sølvopløsninger og så videre, har jo mega god antibakteriel effekt simpelthen, og antifungal effekt, ikke også? Man kan sagtens bruge dem. Og at trumme hende intakt, så er man jo heller ikke så bekymret i virkeligheden for, hvad man putter derned. Så ryger det ud igen, det der måtte være i overskud. Men jeg fagligt forholder jeg mig sådan til ejeren, at jeg simpelthen fortæller dem, at jeg tænker, det kan være effektivt. Og hvis de gerne vil prøve det, så skal de gøre det. Men jeg kan ikke stå inden for det som dyrlæge, fordi jeg fagligt har det ansvar. Ikke også? Og jeg skal ligesom kunne forsvare lidt i retten, hvad det her handler om. Ikke? Så det er min holdning. Ja, men jeg siger det jo også lidt netop, fordi at folk jo, som sagt, foreslår det i klinikken, ikke også? Så vi jo sådan høre lidt, eller diskutere lidt, hvad du siger, fordi at jeg synes som dyrlæge, og det er en helt privat holdning, at det nogle gange bliver lidt træls at stille sig op med korslagte arme og så sige, mi, det kan man ikke bruge til. Sådan, du skal købe det, jeg har i min klinik. Fordi at det kan, jeg kan ikke stå inden for noget andet. Og det er jo, på den måde er det jo fagligt korrekt, men jeg tror samtidig, det styrker, eller det afler ligesom et modtryk, der på en eller anden måde forstærker nogle myter og sådan noget. Også fordi at vi så kommer til at stå lidt på hver vores side af skranken og råber hinanden frem for, at vi ligesom glider med og prøver sådan at se på, hvad kan honning rent faktisk gøre for os, eller hvad kan sølv eller guld i ledene for den sags skyld også. Det har man jo brugt snart 15-20 år. Det bruger man jo meget også. Altså, hvad kan de her ting gøre for os? Og når det så er sådan noget, folk kan se og lugte selv, og som kommer ofte, så bliver det jo et af de områder, som virkelig optager folk. Ja, og jeg plejer at bløde op for den, for jeg tænker helt som dig, det hjælper ikke noget at stå og bare være heldig over i din hjørne af konsultationen og sige, nej, det kan vi i hvert fald ikke. Jeg plejer at bløde op netop, at jeg prøver at være en lille smule faglig. Jeg fortæller dem, jeg er ikke i tvivl om, at det kan have effekt. Jeg fortæller også nogle gange, der er faktisk rigtig gode studier på honnings eller sølvs antimikrobielle effekt, så det er ikke bare noget, vi tror, det virker. Vi ved faktisk, det virker. Så fortæller jeg dem ganske kort, at jeg fagligt har det ansvar, jeg ikke kan. Og så plejer jeg nogle gange at slå halv skade omkring det. Så siger jeg for eksempel, og lige præcis til ørerne, hvor vi ikke kan se, hvad der foregår nede i bunden, der synes jeg ikke, I skal gøre det. Men til poterne, eller til hotspottene, eller hvad man kan se, der synes jeg, det er en rigtig god idé. Der er ingen grund til at skal fare på apoteket og købe dyr medicin for det ene og det andet. Så jeg plejer gerne at bløde op og sige, jeg synes til nogle ting, man skal. Og til andre ting, der synes jeg, fordi man ikke kan se,
dyrejerne kan jo ikke se, hvad der foregår dernede, og jeg kan faktisk heller ikke se det med mine blotte øjne, hvad der foregår dernede. Så jeg plejer at tage en faglig snak, og det har jeg indtryk af, at vi mødes rigtig fint i døren om, ikke også? Så holder jeg min sti ren, samtidig med, at jeg ikke står forkastet og siger, ej, men det eneste, jeg kan stå indenfor, det er jo det, som er registreret, eller det, som jeg har i min klinik. For det tænker jeg netop ikke er gavnligt for nogen, at vi kommer ud i dem og os, kan man sige på den måde, vel? Men det synes jeg var en rigtig god bemærkning at slutte af på også, fordi det virker ligesom lidt mere som et samarbejde frem for, at vi skal stå og diskutere og slås om det. Og det er det jo med alle hudpatienterne. Det er jo compliance, og det er samarbejde. Og det første, jeg siger til mine, det er, fra nu af, der skal vi to have hinanden på speed dial på telefonen. Så jeg indgår et samarbejde med ejerne, og det tænker jeg, det er en stor, vigtig del i det her med ørerensemiddel også. Det er virkelig vigtigt, at man får snakket med ejerne om det. Det er jo ikke medicinske dråber, som dem vi kender. Så det er noget, der kræver noget tailoring, ikke også? Og ja. Der kan man med fordel blive gode venner med sine dyre ejere, ikke også? Ja. Godt, June. Jeg synes, at vi kom rigtig godt omkring emnet her. Jeg ved ikke, har du noget, vi skal have med til sidst? Nej, det har jeg ikke. Jeg synes jo, som sagt, det er evigt relevant, ikke også? Og jeg synes, og dem der, hvis der er nogen, der hører med helt til enden, godt klaret. Hold da op, hvor har vi snakket meget nu. Jeg synes, hvis der er nogen også, der får spørgsmål og sådan noget, skal folk jo hellere end gerne tage fat i mig, ikke også? Og artiklen går jeg ud fra, du lægger et link til den. Den der er jo fine skemaer, man kan printe ud og hænge op, hvis man vil. Ja. Men ellers så tag fat i mig. Jeg svarer gerne på spørgsmål, og jeg svarer også gerne på spørgsmål, selvom det ikke er relevant med henvisning, ikke også? Jeg synes, jeg brænder for det her. Det er det, jeg drømmer om natten og så videre. Så jeg vil rigtig gerne snakke om det. Jeg vil rigtig gerne give et godt råd på mail eller telefon, hvis der er nogen, der har behov for det. Det er bare super godt, June, og jeg sørger selvfølgelig for, at link både til artiklen og til og dine kontaktoplysninger kommer til at ligge i shownoterne til afsnittet, så de skulle være let tilgængelige der. Super. Mange tak, June. Det var dejligt, at du ville bruge tid på det. Tak selv. Ja, det var super fedt. Tak for invitationen, Søren, ikke også? Husk de her to ting. For det første, at du kan finde links og noter til dagens podcast på sivp.dk/116, altså sivp.dk/116. Husk også, at du som podcastlytter kan få gratis adgang til det her online kursus, der handler om systematisk hududredning. Og helt op imod 35% af allergikerne har øreproblemer som deres eneste symptom, så det er bestemt rigtig relevant. Og måske især, hvis ikke du interesserer dig særligt for hudpatienter, men stadigvæk synes, at de er frustrerende, og på en eller anden måde gerne vil have dem hjulpet lidt hurtigt i mål, sådan at du ikke skal se dem til alt for mange frustrerende kontroller, så er det her online-kursus en rigtig god løsning for dig. Det tager cirka 1,5 time at komme igennem, og allerede dagen efter kan du have et øget niveau i dine hudpatienter. Du får gratis adgang i 4 uger på sivp.dk/4uger. Det er altså en kode, som jeg ikke deler noget andet sted, og det er fordi jer, der er med i podcasten her, I har en særlig plads i mit hjerte, og derfor får I altså 4 uger gratis adgang, som man ellers ikke kan få eller kan finde noget sted på hjemmesiden. sivp.dk/4uger. Næste podcast kommer om 14 dage, og der skifter vi spor. Der skal vi snakke om ortopædpatienter og nærmere bestemt frakturer, men det kommer altså om 14 dage. Vi høres ved. Hej.